Altså, okay. Er det her alt, han kan? Charlie! Hvad er det, du gør? Du er en superhelt, Charlie. Hvad er en superhelt? Okay, nu skal vi have styr på, hvilke kræfter du har. Skyd med is, laserstråler, kraftfelter, dimensionsskift. Ej, undskyld. Alle superhelte har en mission. Vores er at tage skurkene på ferskærning. Det er rigtigt. Og husk, at alt bygger op til opgøret mod en superskurk. Hele mit liv har jeg set frem til nogen, der kan måle sig med mig. Hvad skal du? Jeg skal afsløre et kriminelt netværk. Men det er vel godt, at de hygger sig. Hvad kan gå galt? Du behøver ikke leve i skyggen af ham resten af dit liv. På vej ned? Nej! Min bror har superkræfter. Men hvem er jeg i alt det her? Det går galt!